du har sagt ja til at være ambassadør for Recovery Bulls, og det er vi jo utrolig glade for. Kan du fortælle lidt om dig selv, så vores venner kan finde ud af, hvem du er? Den korte version er, at jeg kan ikke spille fodbold, men dengang, at fodbold kom ind i mit liv på den her måde, det var dengang, at jeg var redaktør på Hus Forbi, Hjemløseavisen i 2003, hvor avisen blev inviteret til at stille et gadefodboldhold, der skulle til det første VM i Østrig. Og så synes jeg, det kunne være sjovt at finde ud af, om der var andre end avissælgere, som synes det kunne være sjovt at lave et eller andet. Og så brugte vi avisen til at indkalde til DM, og så kom der 23 hold fra hele landet til DM på Rådhuspladsen, som så i virkeligheden blev kickstarten til det, som efterfølgende blev til håndbold. De to hold, der vandt, vinderne og dem, der var i finalen, de blev til det første hjemløslandshold. Og da så vi kom hjem fra Østrig og var blevet nummer 9, tror jeg, så var der rigtig mange, der stod og ventede på, hvornår skal vi spille igen? Og så måtte vi jo opfinde noget, og så blev det til håndbold. Og håndbold er jo så, hvad kan man sige, blevet det, som i dag er blevet til noget meget større. Jeg har holdt op med at lave det, så nu laver jeg håndbold sådan, og nogle andre ting omkring gadefodbold, fordi jeg kan se, hvad det egentlig betyder for mange af de her mennesker på kryds og tværs af, hvad det har af udfordringer og alder, og hvor gode de er til fodbold, eller hvor dårlige de er til fodbold, så kan det her bare noget, som jeg synes er værd at fortsat interessere mig for. Ja, det er vi jo meget enige i. Hvad kunne du forestille dig, at du kunne bidrage med til Recovery Bulls? Det første, jeg vil sige, det er, at det jeg håber, at jeg kan bidrage med, det er, eller i virkeligheden er det jer, der kommer til at bidrage mere til mig, fordi jeg bliver meget, meget inspireret og glad og taknemmelig for, at nogle af dem, som for år tilbage har været udfordret af forskellige ting, som har gjort, at de har været nødt til at have meget, meget hjælp til overhovedet det at have gang i fodbolden og organisere det osv. Dem af jer, der er kommet videre, at de har overskud, energi og ressourcer til at tage den bold op og sige, nu kan vi noget selv. Det synes jeg er værd at støtte på alle måder. Og det jeg måske kan bidrage med, det er, at fordi det her område stadigvæk er udfordret, organisatorisk, det kan også være udfordret økonomisk og på andre måder. Politisk er det ikke alle politikere, som synes, at det er en god idé, at de skal rende rundt og spille fodbold. Men det tror jeg har noget at gøre med, at de ikke ved, hvad det er, det handler om. De har ikke været der selv. De har heller ikke været i situationer, som I har været, og ved, hvor meget det egentlig betyder. Det kan være at fortsætte i et fællesskab, selvom man er kommet videre i sit liv, og give noget tilbage. Det, jeg gerne vil give tilbage til jer, selvom I måske har mindre behov for håndbold som sådan, det er i hvert fald, at jeg vil tale sådan nogle initiativer som jeres Recovery Bulls op i de sammenhæng, hvor jeg kan være i, og understøtte og få de politikere og andre meningsdannere, som jeg har tilknytning til at forstå, at det er vigtigt, at selvom I kan selv, så har I også brug for noget opbakning og noget støtte. Og det kan være økonomisk, det kan være til baner, det kan være andre ting. Fordi det step, det lille step, som vi kan måske være med til at løfte, det har I selv gjort alt forarbejdet, og det synes jeg bare er så stort. Tusind tak.